Havet. Det har altid ligget dybt forankret i vores sind og vores identitet. Vi har saltvand i årene, og det har vi haft lige siden vi som vikinger drog ud. Drevet af passion, oplevelsestrang og nysgerrighed. Og det gør vi stadig. Vi kan simpelthen ikke lade være. Er vi så stadig jæger og samlere? Der er i hvert fald nogen, der har gang i et eller andet rundt om på de danske strande. I Danmark har vi længere kystlinje end både Brasilien og Spanien. Over det dobbelte af Sverige. Faktisk har vi 8.593 km kyst. Det er altså en del. Og vi kan ikke holde øje med alle, men alle kan holde øje med nogen. For heldigvis ligger det dybt i os, at vi passer på os selv og på hinanden, så vi sammen er sikre til søs. Vi er Søsportens Sikkerhedsråd, og vi siger tak for hjælpen og velkommen i klubben.